Du vågner op. Det regner helt vildt. Og du har ingen idé om, hvordan du er her, eller hvor du er. Det er meget den klokken er midt om natten. Du har heldigvis din bedste ven, super bowlingkugle med. Og heldigvis lige ligger der en Michael Donalds ved siden af. Det kan ikke være heldigere. Og det regner, så lad os komme indenfor og se, om de her Big Macs på tilbud. Ding dong. Hej, hvad kunne I godt tænke at købe? En Grimace Shake? Ja, hvorfor ikke? Det gør jeg godt. Det er dejligt. Skal du også en Grimace Shake? Ja, det kan der ikke ske noget ved. Sådan der. Det kan der ikke ske noget ved. Dejligt, så... Hvad er det? Hvordan er den her? Åh nej, Grimace har fanget os. Vi er nødt til at flygte. Hvordan har han fanget os? Sat der, hvor vi var? Hvad sker der, mand? Tjerne type. Det her det er selvfølgelig ikke noget problem. Det her det er sådan en kælderen under alle McDonald's ser ud. Køb flyvende tæppe, hvis man har brug for det. Men ellers... Ellers er det bare lige at hoppe over de her. Du skal hoppe over dem, du skal ikke hoppe på dem. Sådan der. Sådan der. Ikke dø nu, vel, superbollekul. Okay, fedt, du bare overhaler. Hvad er faktisk den kø her? Jeg kan høre, Grimace er lige i nærheden. Vær forsigtig. Men er Grimace ikke din chef, eller hvad? Kan du ikke bare sige til ham, at man skal pille af? What the crap, det der nede? Hvorfor ser hun sådan ud? Er det Grimace? Nej, det er ikke Grimace. Det er Grimace. Det ser mega scoopy ud. Hvor kommer hun, den der? Aaaaaah! Løb! Det der, det ser ikke rart ud. Kom, vi skal hive det her håndtag, så dør hun. Hive i håndtaget, hive i håndtaget. Okay, hun kommer ikke herind, vel? Ah! What the crap? Oh. Hun er ikke efter os, vel? Hun er mega meget! Okay, fint. Hvad er nu det der? Ej, det er bare en bamse. Den er ikke farlig, den her. Undgå Grimace og hive i pinden for at åbne døren bag dig. Er der en dør bag mig? Hva? Jeg skal lære, er du ond, eller hvad sker der, Bibi? Hej. Godt. Okay. Fint nok. Fint nok. Okay, så æder hun bare... Er den her, vi skal hive i? Ha, nemt. Godt arbejde. Du hiver i pinden. Nu kan du gå tilbage og unlock døren. Men er Grimace der stadig, eller? Han er lige der. Hvad du gør, Grimace? Hvad du gør? Okay! Han er hurtigere end mig! Ej, så spawner her! Jeg troede, jeg ville spawne hen ved døren! Hvor er han nu? Grimace, jeg gik ikke igennem væk, vel? Juhu! Juhu! Det er så dumt. Du er så dum, Grimace, at din milkshake smager dårligt! Nice! Man hopper herop. Og så går jo sådan, den der. Ikke også? Nemt. Det er denne her oppe, vi mangler, ikke også? Det er en ultra hard mode til sådan nogle ultra hardcore oppe i champs som mig. Meget bedre end værsinger i hvert fald. Og det går mega godt. Men hvad får du ikke vælter? Vi kan ikke lade Grimace vinde. Vinder han, hvis jeg vælter dig? Mens jeg optager den her video, ikke også, så har kanalen lige rundet 197.000 subscribere på YouTube. Det er fuldstændig vanvittigt, og vi nærmer os med hastigt skridt 200k. Du kan være en af dem, der joiner kanalen, inden vi rammer 200k ved at gå ned og subscribe allerede i dag. Det er snart ved at være for sent. Jeg så ikke, hvad der stod. Så det vil sige, gå lige ned og subscribe, så kan du hjælpe mig med at nå de 200k. Det vil bare være fantastisk. Tak skal du have. Kan vi være så hurtige? Prøv lige at vente lidt. Vi skal hive den her. Okay, nem. Hvad så nu? Der er også en derovre. Okay. Ej! Okay, det her det var meningen. Jeg vil gerne spawn her. Gør det for at gøre det nemmere for mig selv. Jeg hopper herover. Nemt. Overhovedet ikke noget problem. Sådan der. Nicely done. Og så skal vi hvad? Du skal ikke stå og danse bare fordi jeg døde til ubowlingkugle, vel? Ikke pænt gjort. Og så om du kom derover, det kan du ikke, vel? Haha, hvor svært. Sådan. Okay, vi venter lige på Bibi. Sådan. Godt arbejde. Måske kan vi bruge de her coins imod Grimace. Så vi skal samle mønter op i fælder rundt omkring. Og så vi kaste dem på ham, eller? Eller skal vi bare bruge dem til at købe flere shakes? Åh, det er nemt. Det er det guns gør, ikke også? Det er det rigtig gode guns gør. De gør det der. Skal vi bare hoppe? Okay, vi ser lige, hvad der sker. Vi gør det! Nice. Skal vi have en gun? Den koster 400 Robux for en gun. Kan jeg ikke bede om. Sådan. Goddamn, de irriterende her. Nej, nu er ude i regn igen. Helt grund til, at jeg gik ind på mærken, der for at slippe for regnen. Du kan bruge de her kæmpe store stykker træ til at komme over. Er der nogen i min størrelse også? De er fuldstændig crazy her. Okay, jeg skal med at have den lyserøde det hele tiden. Okay, så det man gør. Sådan der. Så kan jeg samle op igen, ikke også? Nej, det kan jeg med mig. Okay, det har jeg lidt regnet med at kunne. Så er den her også. Jesus. Hvorfor kan jeg ikke samle dem op igen? Jeg plejer bare at skulle bruge en. Vær forsigtig, du pas på, at du ikke taber dem. Så ryger de ned i lavaen. Ja, okay, fedt. Er der bare for evigt af de her planker, eller? Pas på, at du ikke taber dem, ellers ryger de ned. Det har du sagt, det ved jeg da godt, mand. Hvad må der være? Der er ikke evige planker. Coin. Ej, sæt dig. Hvorfor sagde du ikke, at jeg ryger ned i lavaen? Goddammit. Kunne du godt have sagt. Ja, spørger ikke, det er for sent nu. Nej, hvad nu? Nej! What? Det er bare løgn. Det er bare løgn. Jeg er nødt til at gøre det igen. Det er håbløst. Ja, og jeg smider dig ned i lavaen lige om lidt. Det er helt sikkert. Er du færdig nu, eller? Har du ikke set, at jeg står med en planke? Sådan. Han har gjort det. Nemt, uden problemer. Værsgo. Han har gjort det. Han er nummer et. Okay, så hvad er det her? Er der sådan nogle gynger? Nogle kæmpestore gynger? Nej, det er bare løgn. Hvorfor er jeg en planke mere? Jeg har ikke flere planker. Nej! Goddammit! Gå væk. Så starter I det! Okay, fint nok. Fint nok. Ikke noget problem sådan overhovedet, vel? Sådan der. Så venter vi bare. Ah, hvor dejligt. Så har vi ventet. Nej! Det er løgn! Nej! Hvor det ikke tæller, mand. Du skal bare go fast. Never go slow. Always go fast. Det er mit motto, ikke også? Sådan. Er der mere, baby?
Vi åbner lige den her. Lush. Sådan der. Gunsne igen, ikke også? Gunsne igen. Nice. Lad os komme afsted. Er det en labyrint det her, eller er det bare en lang gang? Kom nu. Hold op. Vi er der næsten. Fortsæt bare. Grimace, han kan ikke nå os. Han er her ikke engang, men vi har set ham en gang. Altså, jeg er overhovedet ikke bange. Yes. Nej! Hold op. Der er da nem. Hvad kom så her? Hey, hvad er der hernede? Det ved jeg ikke, men Grimace er lige der. Lad os hive i den og finde ud af det, mand. Stille og roligt, ved du hvad? Nogle gange også. Så... Der er jeg! Lige meget. Lige meget. Nogle gange skal du bare køre hurtigt. Det kan man ikke. Man kan ikke køre hurtigt. Ellers nogle gange skal du bare lukke øjnene. Håb på det bedste. Så kan det næsten ikke gå galt. Du skal bare lukke øjnene. Nej! Åndssvagt. Selvfølgelig skal du ikke lukke øjnene. Jeg skal jo ikke se noget, mand. Så er der den sidste. Det er fordi den sidste, den er så sindssyg. Nej! Ej, det er lidt irriterende. Lidt irriterende at være mig og Bibi her. Yes, mand! Sådan! Okay, vi er i hans onde hule nu. Vær forsigtig. Hvordan kan en hule være ond? En hule er en hule. Det kan være, at Grimace er ond derinde, men hulen er bare en hule. I skal tage metalplatform og lave dem til en bro hen mod en pind for at åbne døren. Metalplatform? Hvem er... Er du en metalplatform, eller? Giv det op. Okay, klar alle sammen. You ready for this? Sådan der. Okay. Sådan der. Giv mig den, mand. Give it to me. Nej, det... Bare løgn. Det æder man ikke i orden. Bliver man skubbet? Lige det allervigtigste. Man skubbet helt vildt. Alle mulige andre. Det var Bibi, tror jeg. Og hans æderkop. Nemt. Vi skal bare herop. Totalt nemt der. Ah, vi skal bruge de der coins der. Skal vi ikke? Var ikke det, der var hele... Vi skal bruge de der coins til at smadre med. Sådan der. Hiv i den, kom Keen. Vi gjorde det. Jeg har lyst til at hoppe dernede, og så alligevel ikke. Ah! Sådan der. Sådan der. Jeg kan godt nå det. Mega nemt. Du skal ikke stå og danse. Du er kun foran, fordi jeg døde uretfærdigt. Prøv ikke at falde ned i lavaen. Du har jo sagt 1000 gange, at jeg ikke skal falde ned i lavaen. Tror du, jeg prøver at falde ned i lavaen, hvis ikke du siger det, eller hvad? Tæren type, mand. Åh, vi skal højt op nu. Sådan der. Hvem er det, der faldt ned i gulvet? Øjnene faldt ned i lavaen. Han har lige sagt, at du ikke skal falde ned i lavaen. Sådan der. Super bowling kugle kommer der. Er Bibi der også? Jeg ved ikke, hvor Bibi er henne. Føler lige, vi skal herover. Der er mere sikkert at stå herover. Sådan der. Sådan der. Åh, nej. Vi skal have et eller andet igen. Goddammit. Sådan der. Det her det er nemt nok. Det her det er super nemt. Okay, herover. Hiver man den her. Og vupti, så er stien derovre nu, ikke også? Tadam. There's the stee. Bibi, hun gør det. Hun gør det. Hun gjorde det ikke. Hun faldt ned. There we go. Jeg har gravet hul til, så jeg komme ud fra. Hvorfor har du ikke gravet hul noget før? Jeg vidste ikke, du kunne grave kæmpe store huller. Du skulle da være kommet ud noget før. Okay, fint nok. Han har gravet hul. Jeg er meget glad for hullet. Sådan der. Kom, kine nummer et. Jeg vil gerne bare tæve Grimace nu. Åh, oh, vi nærmer os. Det er der, hvor en Grimace shake hører hjemme. Nede i grafing, også, hvor jeg kan hoppe på den. Sådan. Sådan der. Han gravet flere huller. Det er et stort hul, der. Bibi, har du set det her kæmpe store hul? Det er med et ordentligt stort hul. Skal vi hernede? Skal vi dernede? Vi fik sådan en her. Hvorfor fik jeg bare lige pludselig den? Det. Ah! Og det er jo perfekt tidspunkt, der er sådan en her på. Okay. Okay, det er lidt svært at styre. Ah! Ah! Nej! Okay, dårligt tidspunkt, der er sådan en på. Det ene var meget god, men... Goddammit, skal jeg løbe igennem hele igen? Goddammit. Ja, det er fint. Hej, Grimace. Godt at se dig. Godt at se dig. Jeg slår lige den der anden fra der. Ja, ja, ja. Hej, Grimace. Så... Nej! Nej, det er løgn! Nej, jeg vil ikke købe alle de gøjl. Ja, lop. Jeg ved godt, jeg ikke skal falde ned i lavaen, vel? Ja, jeg gider. Ja, der er lige der. Det er fint. Sådan der. Nu gør vi det nemt for os selv, ikke også? Nej, jeg gider ikke gøre det igen. Du har lige bedt mig om at gøre det en gang. Jeg gør det da ikke 2 gange. Og jeg har ikke gjort det der. Jo, der er et escape lige her fremme, ikke også? Så slap dig øje. Sådan der. Det er nemt. Nemt. Sådan der. Haha, Grimace, hvad gør du? Du kan ikke engang... Altså, du er ikke engang i nærheden af at fange mig. Jeg har gravet et hul mere. Nej, hvor dejligt. Nej, hvor skønt. Okay. Du kan ikke komme herop, Grimace. Vel, du stopper der med mig. Nej! Goddammit. Sådan der. Det var nemt. Easy. PC. Åh, nej, hvad nu? Find og tryk i på 3-pinden. Hvad for noget? Okay, så åbner døren. Ja, ja. Der er en første pind. Og der er en der. Pind trykket på. Nice. Der er nummer 2-pind. Pind trykket på. Nice. Nej, goddammit. Jeg havde set den, men jeg så den ikke, vel? Jeg ved godt, hvordan det er. Pind nummer 3. Hvad er det? Nice. Nicely done. Sådan der. Og døren. Sesam. Hokus. Filiokus. Bombobus. Er ikke åbnet. Godt arbejde, skynd jer, vi er der næsten. Det sagde du også for 10 minutter siden. Stoler ikke en døjt på ham der. Det var ham, der solgte os Grimace Shake, også? Skal ikke stole på en, der sælger en Grimace Shake? Sådan der. Nice. Og vi igennem. Ui. Kan jeg godt... Okay, nemt nok. Okay, det er ikke helt, hvad vi... Sådan der. Afsted. Det her er det udgang, jeg kan mærke det. Det her, det er the afgang. Jeg kan mærke det. Der er ikke nogen fælder. Jeg elsker dig, der er ikke nogen fælder. Er vi der nu, eller? Er vi der snart, mand?
Hvis du siger, at vi er der næsten, så går jeg amok. Grimace er lige i nærheden. Vær forsigtig. Vær forsigtig selv. Det er bare en statue. Det er bare en statue. Alt som slap af. Find alle tre kasser og stak dem. Jeg ved da ikke, hvor kasserne er henne, altså. Jeg kan se på, at jeg ved, hvordan de ser ud. Er det, det er en kasse, det der. Okay, så ved jeg godt, hvordan de ser ud. Nemt. Sådan der. Yes, sirs. Okay, kan jeg komme op der? Yes, sirs. Okay. Find alle tre kasser, så tænker jeg, han er nok gemt den. Nej, han er lige der. Det er ikke gemt overhovedet. Sådan der. Sådan der. Det der, det er Grimace. Og når han rød outline, så betyder det... Okay, du skal ikke bruge den her, så falder den ned, altså. Så betyder han, at han er aggro på mig. Det her, the final battle. Vær forsigtig. Klar Grimace, og slut hans onde Grimace shake. Yeah, men hvad skal vi så se på TikTok? Hva? Skal vi lære ham leve? Skal vi lære ham leve? Nej, det skal vi faktisk ikke. Okay, jeg tror, det er en god idé at bruge den der. Jeg synes ikke, jeg gør så meget skade på ham. Det var bare til. I'm not gonna look behind. Hvor meget skade? Vi gør 50 skade per gang. Han har 7.500 liv. Det er jo 1.000 gange, jeg skal gøre det så eller sådan noget. Oh my god. Oh my god. Det er jo en fight for evigt, det her. Jeg sidder fast! Oh my god. Det er jo en boss fight, der kommer til at vare for evigt, den her. What the crap, altså. Han har kun 1.000... Okay, han har 1.000 liv tilbage nu. Under 1.000 liv tilbage nu. Kom så, let's go. Let us go, Grimace. Jeg er klar. 500 liv tilbage! Jeg sidder fast. Sådan. Grimace, you're going down, man! Sådan. Hvor dejligt. Hvor dejligt. Hvad så nu? Har vi gjort det? Vi flygtede fra Grimace. Godt arbejde. Hvad mener du med, at vi flygtede fra Grimace? Hvordan kommer jeg ud herfra? Jeg skal da tilbage på Mac'en. Jeg skal da tilbage på Mac'en, mand. Prøv lige at fortælle mig, hvordan jeg kommer tilbage på Mac'en. Hov, hvad skete der, mand? Hey, vi er tilbage på Mac'en. Hov, det regner, lad os komme indenfor. Hej, hvad skal du være? Hvad er det? Stik mig en Grimace shake, mand. Stik mig bare en Grimace shake. Skål, Superballing Cool. Skål. Det var hvor dejligt. Ej, hvad sker der nu, mand? Det er bare løgn. Hvis du kunne lide den her video, så ligger der en masse andre Grimace Shake videoer inde på min kanal lige nu. Og husk også, jeg kommer rundt i hele landet til oktober med mit live show Skærmtid. Det er sidste chance, så hvis ikke du har set Skærmtid endnu, så skynd dig på komkin.dk og find et show nærmere dig og køb billetter. Og så gør det ikke igen det her. Ej, det gør jeg altså ikke.